and the masters of the universe. By the power of Grayskull. Nu skal du høre historien om He-Man, fanget i Slimbrønden. Og du kan selv følge med i din bog. Når du hører denne lyd, skal du bladre om på næste side. Nu begynder vi. Slimbrønden. Langt væk i en øde afkrog af Eteria ligger denne ældgamle brønd, frygtet af alle på planeten. Den tunge hvælving hviler på et forfaldent stenfundament og bærer øverst et frygtindgydende kranium. Når en intetanende forbipasserende kommer for tæt på hvælvingen, griber en grufuld klo ham pludselig og holder ham fast. Så åbner kraniet sin mund, og en tyk, gullig slim glider ud mellem dets spidse tænder. Det lægger sig som en hinde over fangen og låser ham helt fast. Hvis han sidder fanget for længe i slimbrønden, bliver han forvandlet til et slimmonster. Et væsen, der har mistet sin egen vilje, og som helt må lystre Hordak, lederen af de onde horder og herskeren over denne grusomme fælde. I sit dunkle kammer sad Hordak og tænkte, mens han smilede fælt. Den eneste, jeg indtil nu ikke har fået ram på, er He-Man. Og det er netop ham, jeg helst vil fange i Slimbrønden. Vogt dig, He-Man. Jeg er ikke færdig med dig endnu. Jeg har en plan, der vil lokke dig til Slimbrønden. 2 af mine hårdmænd er sendt afsted for at stjæle den store visdomsbog fra biblioteket på slottet Grayskull. Du vil gøre alt, He-Man, for at skaffe denne dyrebare skat tilbage, og så må du komme til mig. Mine horder vil efterlade et tydeligt spor, som du kan følge, He-Man. Et spor, der vil føre dig lige til Slimbrønden. På Eternia strøg en isnende vind ind gennem vinduerne på Grayskull. He-Man spejdede bistert ud mod horisonten. Bag ham stod Rockon og Støvndar, 2 tapre kometkrigere. Disse frygtløse soldater var kommet til Eternia for at hjælpe He-Man i hans kamp mod de onde magter på planeten. Ved synet af He-Mans vrede udbrød Støvndar. Der er vejen, He-Man. Du ser bekymret ud. He-Man vendte sig mod sine venner og svarede: Jeg har lige hørt, at der er blevet begået et tyveri her på Grayskull. Lige for næsen af mig. En værdifuld, ældgammel bog fuld af hemmeligheder og mystik er blevet stjålet fra biblioteket. Man at Arms har fulgt sporet efter røverne. Det viste sig at være dybe fodspor efter et par horder. Hvor førte sporene hen? Spurgte Rockon. Til en mark i nærheden, forklarede He-Man. Og der forsvandt de. Soldaterne må være flygtet til Eteria gennem en luftkorridor. Hvad venter vi på? Råbte Rockon. Vi må finde den korridor. Hvad skulle jeg dog gøre uden jer 2? Udbrød He-Man. Kom så, afsted til Eteria. Vi skal aflægge Hordak et lille besøg. Så snart He-Man og hans venner var ankommet til Eteria, fik den onde Hordak besked af sine spioner. Hordak var yderst tilfreds, og han råbte til en gruppe horder. Planen fungerer! He-Man kan let følge sporet efter vores 2 horder. Han vil følge det lige til Slimbrønden. Og der venter vi på ham. Hvis han vil have visdomsbogen tilbage, må han betale en høj pris. En meget høj pris. He-Man fulgte sporet, der førte lige til Slimbrønden. Han advarede Rockon og Støvndar. Vogt jer for fælder.
Det er Hordaks kendetegn. Lumske fælder og infame tricks. Der er skjulte farer overalt. Selv dette spor er mystisk. Det er alt for let at følge, og det fører måske til et farligt sted. Vær på vagt. Natten faldt på, og mørket sænkede sig. Forude ventede ukendte farer. I ly af mørket indtog Hordaks horder deres poster i klipperne rundt om Slimbrønden. Hordak ventede alene ved siden af brønden. Han vidste, at He-Man først ville dukke op ved daggry. Mens han stirrede stolt på Slimbrønden, tænkte Hordak: Hvilken fantastisk fælde! Når mine horder har overmandet He-Man, bliver han fanget i Slimbrønden. He-Man bliver den første. Bagefter kommer turen til hans 2 selvsikre venner. Det vil fryde mig at se den mægtige He-Man forvandle sig til et slimmonster. Om natten slog He-Man og de 2 kometkrigere lejr. I skæret af bålet lagde de 3 mænd planer for den næste dag. He-Man førte ordet. Jeg er sikker på, at Hordak ikke vil være alene i morgen. Vi må være på vagt. Et uventet angreb kan blive skæbnesvangert. Rockon og Støvndar var helt enige med ham. Du har ret, He-Man, sagde Rockon. men lad bare Hordak og hans håndlangere komme an. De tapre krigere var måske vendt om, hvis de havde vidst, hvilke vældige farer, der ventede dem. De var parat til at kæmpe mod Hordak og et dusin horder. Men Hordak havde flere soldater i ryggen. Mange flere. Selv He-Man, universets stærkeste mand, var barnemad for Hordak og en hel deling horder. Om natten havde He-Man et frygteligt mareridt. Han drømte, at han gik i en fælde og ikke kunne slippe fri. Han var Hordaks fange i Slimbrønden. Jo hårdere han kæmpede, des dybere sank han ned i det kolde, tykke slim. Da han vågnede, var han badet i sved. Det var morgen, og Rockon og Støvndar var allerede vågnet. De 2 kometkrigere fik energi dybt inde fra deres tunge stenkropper og behøvede kun lidt søvn. Sikke et mareridt, udbrød He-Man. Jeg drømte, at Hordak fangede mig og kastede mig i Slimbrønden. Vi skal nok sørge for, at den drøm ikke går i opfyldelse, svarede Rockon. He-Mans mareridt var tættere på at gå i opfyldelse, end han anede, for mens han sov, gav Hordak sine mænd ordre. Indtag jeres poster rundt om He-Mans lejr. Gå ind til angreb. I skal prøve at lokke ham hen til mig. Fortæl ham, at jeg kun har lånt visdomsbog. Hvis han savner den, må han selv hente den hos mig. Men det vil han komme til at fortryde. He-Man og hans venner opdagede en hord, der nærmede sig deres lejr. Hans sølvrustning funklede i den skarpe morgensol. Horden stirrede stift på He-Man. Hordak hilser dig, He-Man. Han har beordret os til at eskortere dig til ham. He-Man skulle lige til at angribe den onde horde. Men så opdagede han, at soldaten ikke var alene. På klipperne rundt om lejren stod hundredvis af horder, skulder ved skulder. He-Man forstod straks, at de var omringet, og at situationen var alvorlig. Jeg skal love for, at jeg har fået eskorte, udbrød han. Hvorfor så under dagen i stålfjes? Har du været på charmekursus? Uden at fortrække en mine, svarede horden.
Hordak er en fredens mand. Han føler, at tiden til at lægge sværet derinde. Hvis Hordak er en fredens mand, så er jeg Orkos onkel. Smilede He-Man. Efterse, Svarede Horten. i øvrigt har du intet valg. He-Man vidste, at Horten havde ret. Det havde været uklogt at slå lejr så tæt ved Slimbrønden. I ly af mørket havde horterne omringet lejren. De stærke horter greb He-Man og hans 2 venner og eskorterede dem til Hordak. Han modtog dem foran Slimbrønden iført en skinnende rustning. Hordak er du udfor. Viskede Stone til rockeren. Men vi har også noget i baghånden. Svarede rockeren. Velkommen, He-Man. Råbte Hordak. Vi har længe været fjender. Jeg har læst din visdomsbog, og jeg finder den højst interessant. Det er på tide, at vores fjendskab hører om. Kom herhen og lad os hilse på hinanden. He-Man vidste, at Hordak kun ville lokke ham hen til Slimbrønden. Så han blev stående og råbte. Det er dig, der skaber ufred her, Hordak. Du tager fejl. Svarede Hordak hissigt. Jeg ønsker fred. Tiden er inde nu. Dit lede bæst. Skreg He-Man og kæmpede sig fri af Hordaks vagter. Grib ham! Grib ham! Råbte Hordak hysterisk. Jeg er træt af alt det fredsævl. He-Man, du ser snavs ud efter din lange rejse. Du trænger vist til et bal. Et dejligt forfriskende bal i Slimbrønden. He-Man kæmpede forgæves mod overmagten. Han blev overmandet af mere end 2 dusin horter. Selv ikke universets stærkeste mand kunne klare den. De trak ham hen til Slimbrønden. I næste nu greb den enorme klo ham. Ovenover grinede kraniet ondskabsfuldt, mens det ækle slim strømmede ud af dets mund. Den tykke, slimede væske ramte He-Mans hoved og gled ned over hans skuldre og bryst. Snart stod han i slim til knæene. He-Mans mareridt var blevet til virkelighed. Han var nu fanget i Slimbrønden. Hordak grinede skadefro til sin hjælpeløse fange. Nu har jeg dig endelig i min hulehånd, He-Man. Du er fortabt. Slimet vil gøre dig så magtesløs, at du kommer helt under min kontrol. Så bliver du et af mine slimmonstre. Din skæbne er besejlet. Og når du er ude af billedet, kan jeg slappe af. I mellemtiden lavede Rockeren og Stone der planer for at redde He-Man. Det var nu eller aldrig. Pludselig gik de til angreb. Lynhurtigt forvandlede de sig til 2 enorme klippeblokke og rullede tværs gennem horterne og lige hen mod He-Man i Slimbrønden. Horterne måtte springe for livet, da Rockeren og Stone der tordnede frem. De 2 kometkrigere banede vej gennem fjendehæren. I samme nu, de nåede hen til Slimbrønden, forvandlede de sig igen til Rockeren og Stone der. De greb He-Man i deres stærke arme og trak ham op af Slimbrønden. Stop dem! Skreg Hordak ophidset.
He-Man tørrede slimet væk fra sine øjne. Han sprang over mod Hordak og råbte: Så, Hordak, nu er det din tur til at få et bad. Samtidig gav han Hordak et skub. Den mægtige hårde hersker tabte balancen og styrtede på hovedet ned i slimbrønden. Hordak var vild af raseri og skreg til sine soldater: Fang dem! Han fægtede hysterisk med armen og pegede truende på He-Man. Det slipper du ikke godt fra, He-Man. Mine soldater er for stærke. Inden Hordaks mænd kunne nå at reagere, forvandlede Rock og Stone sig igen til klippeblokke og tordnede gennem Hordaks hær, så He-Man kunne slippe væk. Han greb visdommens bog og løb efter sine to venner. Det lykkedes dem at slippe væk fra horderne, der forgæves prøvede at stoppe de 3 mænd. Fordømt! Skreg Hordak. He-Man er undsluppet endnu en gang. Det skal I komme til at betale dyrt for. Da He-Man og hans 2 venner var nået i sikkerhed, stansede de op for at hvile ud. Hordak havde faktisk ret i en ting. Udbrød He-Man med et smil. Hvad var det? Spurgte Rockeren. He-Mans svar fik dem alle 3 til at grine. Jeg trænger virkelig til et bad. Hvis du har lyst til at høre historien igen, behøver du ikke at spole tilbage. Du skal bare vende båndet. God fornøjelse. And the masters of the universe, by the power of Grayskull. Nu skal du høre historien om He-Man, fanget i slimbrønden. Og du kan selv følge med i din bog. Når du hører denne lyd, skal du bladre om på næste side. Nu begynder vi. Slimbrønden. Langt væk i en øde afkrog af Arteria ligger denne ældgamle brønd, frygtet af alle på planeten. Den tunge hvælving hviler på et forfaldent stenfundament og bærer øverst et frygtindgydende kranium. Når en intetanende forbipasserende kommer for tæt på hvælvingen, griber en grufuld klo ham pludselig og holder ham fast. Så åbner kraniet sin mund, og en tyk, gullig slim glider ud mellem dets spidse tænder. Det lægger sig som en hinde over fangen og låser ham helt fast. Hvis han sidder fanget for længe i slimbrønden, bliver han forvandlet til et slimmonster. Et væsen, der har mistet sin egen vilje, og som helt må lystre Hordak, lederen af de onde horder og herskeren over denne grusomme fælde. I sit dunkle kammer sad Hordak og tænkte, mens han smilede fælt. Den eneste, jeg indtil nu ikke har fået ram på, er He-Man. Og det er netop ham, jeg helst vil fange i slimbrønden. Vogt dig, He-Man. Jeg er ikke færdig med dig endnu. Jeg har en plan, der vil lokke dig til slimbrønden. 2 af mine hårdmænd er sendt afsted for at stjæle den store visdomsbog fra biblioteket på slottet Grayskull. Du vil gøre alt, He-Man, for at skaffe det dyrebare skat tilbage, og så må du komme til mig. Mine horder vil efterlade et tydeligt spor, som du kan følge, He-Man. Et spor, der vil føre dig lige til slimbrønden. På Eternia strøg en isnende vind ind gennem vinduerne på Grayskull. He-Man spejdede bistert ud mod horisonten.
Bag ham stod Rockon og Støvndar, 2 tapre kometkrigere. Disse frygtløse soldater var kommet til Eternia for at hjælpe He-Man i hans kamp mod de onde magter på planeten. Ved synet af He-Mans vrede udbrød Støvndar. Der er vejen, He-Man. Du ser bekymret ud. He-Man vendte sig mod sine venner og svarede: Jeg har lige hørt, at der er blevet begået et tyveri her på Grayskull. Lige for næsen af mig. En værdifuld, ældgammel bog fuld af hemmeligheder og mystik er blevet stjålet fra biblioteket. Man at Arms har fulgt sporet efter røverne. Det viste sig at være dybe fodspor efter et par horder. Hvor førte sporene hen? Spurgte Rockon. Til en mark i nærheden. Forklarede He-Man. Og der forsvandt de. Soldaterne må være flygtet til Eteria gennem en luftkorridor. Hvad venter vi på? Råbte Rockon. Vi må finde den korridor. Hvad skulle jeg dog gøre uden jer to? Udbrød He-Man. Kom så, afsted til Eteria. Vi skal aflægge Hordak et lille besøg. Så snart He-Man og hans venner var ankommet til Eteria, fik den onde Hordak besked af sine spioner. Hordak var yderst tilfreds, og han råbte til en gruppe horder. Planen fungerer. He-Man kan let følge sporet efter vores 2 horder. Han vil følge det lige til Slimbrønden. Og der venter vi på ham. Hvis han vil have visdomsbogen tilbage, må han betale en høj pris. En meget høj pris. He-Man fulgte sporet, der førte lige til Slimbrønden. Han advarede Rockon og Støvndar. Vogt jer for fælder. Det er Hordaks kendetegn. Lumske fælder og infame tricks. Der er skjulte farer overalt. Selv dette spor er mystisk. Det er alt for let at følge, og det fører måske til et farligt sted. Vær på vagt. Natten faldt på, og mørket sænkede sig. Forude ventede ukendte farer. I ly af mørket indtog Hordaks horder deres poster i klipperne rundt om Slimbrønden. Hordak ventede alene ved siden af brønden. Han vidste, at He-Man først ville dukke op ved daggry. Mens han stirrede stolt på Slimbrønden, tænkte Hordak: Hvilken fantastisk fælde. Når mine horder har overmandet He-Man, bliver han fanget i Slimbrønden. He-Man bliver den første. Bagefter kommer turen til hans 2 selvsikre venner. Det vil fryde mig at se den mægtige He-Man forvandle sig til et slimmonster. Om natten slog He-Man og de 2 kometkrigere lejr. I skæret af bålet lagde de 3 mænd planer for den næste dag. He-Man førte ordet. Jeg er sikker på, at Hordak ikke vil være alene i morgen. Vi må være på vagt. Et uventet angreb kan blive skæbnesvangert. Rockon og Støvndar var helt enige med ham. Du har ret, He-Man, sagde Rockon. men lad bare Hordak og hans håndlangere komme an. De tapre krigere var måske vendt om, hvis de havde vidst, hvilke vældige farer, der ventede dem. De var parat til at kæmpe mod Hordak og et dusin horder. Men Hordak havde flere soldater i ryggen. Mange flere. Selv He-Man, universets stærkeste mand, var barnemad for Hordak og en hel deling horder. Om natten havde He-Man et frygteligt mareridt. Han drømte, at han gik i en fælde og ikke kunne slippe fri. Han var Hordaks fange i Slimbrønden. Jo hårdere han kæmpede, des dybere sank han ned i det kolde, tykke slim. Da han vågnede, var han badet i sved. Det var morgen, og Rockon og Støvndar var allerede vågnet.
De 2 kometkrigere fik energi dybt inde fra deres tunge stenkropper og behøvede kun lidt søvn. Sikke et mareridt. Udbrød He-Man. Jeg drømte, at Hordak fangede mig og kastede mig i slimbrønden. Vi skal nok sørge for, at den drøm ikke går i opfyldelse, svarede Rockon. He-Mans mareridt var tættere på at gå i opfyldelse, end han anede, for mens han sov, gav Hordak sine mænd ordre. Indtag jeres poster rundt om He-Mans lejr. Gå ikke til angreb. I skal prøve at lokke ham hen til mig. Fortæl ham, at jeg kun har lånt visdomsbog. Hvis han savner den, må han selv hente den hos mig. Men det vil han komme til at fortryde. He-Man og hans venner opdagede en hord, der nærmede sig deres lejr. Hans sølvrustning funklede i den skarpe morgensol. Horden stirrede stift på He-Man. Hordak hilser dig, He-Man. Han har beordret os til at eskortere dig til ham. He-Man skulle lige til at angribe den onde hord. Men så opdagede han, at soldaten ikke var alene. På klipperne rundt om lejren stod hundredvis af horder, skulder ved skulder. He-Man forstod straks, at de var omringet, og at situationen var alvorlig. Jeg skal love for, at jeg har fået eskorte. Udbrød han. Hvorfor så under dagen i stålfjes? Har du været på charmekursus? Uden at fortrække en mine, svarede horden. Hordak er en fredens mand. Han føler, at tiden til at lægge sværet herinde. Hvis Hordak er en fredens mand, så er jeg Orkos onkel. Smilede He-Man. Efterse, svarede horden. I øvrigt har du intet valg. He-Man vidste, at horden havde ret. Det havde været uklogt at slå lejr så tæt ved slimbrønden. I ly af mørket havde horderne omringet lejren. De stærke horder greb He-Man og hans 2 venner og eskorterede dem til Hordak. Han modtog dem foran slimbrønden iført en skinnende rustning. Hordak er udenfor, viskede Stumper til Rockon. men vi har også noget i baghånden, svarede Rockon. Velkommen, He-Man. Råbte Hordak. Vi har længe været fjender. Jeg har læst din visdomsbog, og jeg finder den højst interessant. Det er på tide, at vores fjendskab hører om. Kom herhen og lad os hilse på hinanden. He-Man vidste, at Hordak kun ville lokke ham hen til slimbrønden. Så han blev stående og råbte. Det er dig, der skaber ufred her, Hordak. Du tager fejl, svarede Hordak hissigt. Jeg ønsker fred. Tiden er inde nu. Dit lede bæst. Skreg He-Man og kæmpede sig fri af Hordaks vagter. Grib ham! Grib ham! Råbte Hordak hysterisk. Jeg er træt af alt det fredsævl. He-Man, du ser snavs ud efter din lange rejse. Du trænger vist til et bal. Et dejligt forfriskende bal i slimbrønden. He-Man kæmpede forgæves mod overmagten. Han blev overmandet af mere end 2 dusin horder. Selv ikke universets stærkeste mand kunne klare den. De trak ham hen til slimbrønden. I næste nu greb den enorme klo ham.
Ovenover grinede kraniet ondskabsfuldt, mens det ækle slim strømmede ud af dets mund. Den tykke, slimede væske ramte He-Mans hoved og gled ned over hans skuldre og bryst. Snart stod han i slim til knæene. He-Mans mareridt var blevet til virkelighed. Han var nu fanget i slimbrønden. Hordak grinede skadefro til sin hjælpeløse fange. Nu har jeg dig endelig i min hulehånd, He-Man. Du er fortabt. Slimet vil gøre dig så magtesløs, at du kommer helt under min kontrol. Så bliver du et af mine slimmonstre. De skæbne er besejlet. Og når du er ude af billedet, kan jeg slappe af. I mellemtiden lagde Rockerne Stone der planer for at redde He-Man. Det var nu eller aldrig. Pludselig gik de til angreb. Lynhurtigt forvandlede de sig til 2 enorme klippeblokke og rullede tværs gennem horderne og lige hen mod He-Man i slimbrønden. Horderne måtte springe for livet, da Rockerne og Stone der tordnede frem. De 2 kometkrigere banede vej gennem fjendehæren. I samme nu, de nåede hen til slimbrønden, forvandlede de sig igen til Rockeren og Stone der. De greb He-Man i deres stærke arme og trak ham op af slimbrønden. Stop dem! Skreg Hordak ophidset. He-Man tørrede slimet væk fra sine øjne. Han sprang over mod Hordak og råbte: Så, Hordak, nu er det din tur til at få et bad. Samtidig gav han Hordak et skub. Den mægtige hårde hersker tabte balancen og styrtede på hovedet ned i slimbrønden. Hordak var vild af raseri og skreg til sine soldater. Fang dem! Han fægtede hysterisk med armen og pegede truende på He-Man. Det slipper du ikke godt fra, He-Man. Mine soldater er for stærke. Inden Hordaks mænd kunne nå at reagere, forvandlede Rockerne og Stone der sig igen til klippeblokke og tordnede gennem Hordaks hær, så He-Man kunne slippe væk. Han greb visdommens bog og løb efter sine 2 venner. Det lykkedes dem at slippe væk fra horderne, der forgæves prøvede at stoppe de 3 mænd. Fordømt! Skreg Hordak. He-Man er undsluppet endnu en gang. Det skal I komme til at betale dyrt for. Da He-Man og hans 2 venner var nået i sikkerhed, stansede de op for at hvile ud. Hordak havde faktisk ret i en ting. Udbrød He-Man med et smil. Hvad var det? Spurgte Rockeren. He-Mans svar fik dem alle 3 til at grine. Jeg trænger virkelig til et bad. Hvis du har lyst til at høre historien igen, behøver du ikke at spole tilbage. Du skal bare vende båndet. God fornøjelse.